Hej dag alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video her på min kanal. Jeg er der så med i sidste uge, I ved godt, hvad det er, vi skal, men inden vi lige starter, altså, vi kan godt lige sige, det vi skal, det er, vi skal, pointen er, at vi skal have bygget den her Millennium Falcon fra, hvad hedder det, skal vi kalde det, Revel, tror jeg måske, de hedder, og det er sådan et kliksæt, skulle det gerne være, hvilket betyder, at man ikke behøver at have maling og alt muligt for at kunne samle det. I den forbindelse, så har jeg stillet de her fire biler op. Der var oprindeligt seks biler, men det her det er ligesom de fire, der er i stand til at blive vist frem. Fordi det er nemlig ikke første gang, jeg har arbejdet med sådan nogle sæt, og det er noget, jeg faktisk har sat meget pris på. Og det var også derfor, dengang jeg så det der Millennium Falcon sæt, så ønskede jeg mig det i julegave. Tidligere har vi nemlig kun set dem sådan i Tyskland, hvor vi har købt de her DTM-biler. Der er Mathias Ekstrøms Audi TT, Laurent og Yellows Audi TT. Så har vi Manuel Reuters gamle Opel Astra DTM Racer. Den har jeg også haft i Timo Scharder versionen. Jeg der er inde i det her DTM, det var den sorte med rød på. Så har jeg haft en Mitsubishi Dakar Racer. Den er så også væk, men for den er gået i fuldstændig stykker, men jeg har stadigvæk Luc Alphonse BMW tilbage, selvom den er heller ikke helt, fordi at det er ikke lige alt, det er ikke lige det hele, der holder særlig godt til. Jeg kan godt se, den her, den har det ikke så godt. Men jeg tænkte bare lige, vil vise dem, fordi dem har jeg bygget, dengang jeg var, hvad hedder det, det er mere end 10 år siden, jeg har bygget dem. Næsten 20 år siden, jeg har bygget dem her, så der har jeg ikke været særlig gammel. Men det er sådan, det er det, jeg har, der har haft noget med Ravel at gøre. Så det jeg tænker nu, det er, at jeg lige fjerner bilerne her. Og så laver vi simpelthen lige en unboxing på den her. Nu kommer der Damian også, eller hvad? Han gør lige unboxinger. Fordi jeg er nemlig lidt i tvivl om, hvor mange dele der er, og hvor meget tidskrævende det her det bliver. Men jeg kan lige så godt sige, at det bliver ikke til en timelapse. Men der er nemlig et sted, hvor der står 19, så jeg har et eller andet, har en eller anden idé om, der måske er 19 dele med. Den her, den er købt i Lidl til, var det omkring 150 kroner, tror jeg måske. Der var flere versioner, men jeg kan godt lide Star Wars, jeg har set Star Wars, men er ikke så meget inde i universet, så den jeg ønskede mig, det skulle simpelthen bare være en, jeg ligesom kunne forholde mig til, og det kunne jeg med Millennium Falcon. Vi har nogle poser her, det er da egentlig, det virker til at være i god kvalitet. Vi har en brugsforvirring her, det bliver spændende at se, hvordan den lige kommer til at klare. Men fordi der skulle jo være noget lyd med jo, så det bliver spændende lige at se på, hvordan og hvorledes det hele lige virker. Her har vi selve rammen, kan den åbnes? Det tror jeg godt, den kan, men jeg tror ikke, det er meningen, den skal åbnes. Og så har vi nogle detaljer her, igen med voldsomt meget tape på. Men ja, den skulle også kunne sige nogle ting, og så det bliver spændende lige at få den samlet, og så se, hvordan og hvorledes det hele lige. Det er noget, der kan sige noget. Skal vi prøve? Hold da op. Men det virker ikke umiddelbart til, den er så svær at bygge. Men vi pakker lige alle tingene ud, og så kan vi tage den derfra, fordi der er åbenbart ikke så meget. Der er lidt skjold her, der også skal sættes på. Men umiddelbart tror jeg godt, jeg kan sige, at det er ikke lige så teknologisk, som det har været med bilerne her. Ja, det skal sgu nok passe. Det er 19. Men ja, jeg tænker, jeg skal lige se, hvad det her det er egentlig. Det er nok noget Windows, eller hvad? Men her har vi det simpelthen. Så jeg tænker, at jeg stopper videoen nu, og så vender jeg tilbage lige om lidt, når vi skal til at kigge på det færdige resultat. Her er den så, det færdigbyggede resultat. En fin model, vejer ikke ret meget. Den var faktisk forholdsvis nem at bygge, der var ikke ret meget. Man skulle selvfølgelig lige have den splittet ad, den var jo samlet, som I kunne se, men vi skulle lige have den delt, for så at kunne sætte tingene fast inden. Og det giver også god mening, specielt motoren der med lyd, hvilket I vil få at se lige om lidt. Men skal vi starte med det lidt negative først, så er det, at de problemer, jeg ligesom har oplevet med dem her,
med, at det har været svært at få dem til at lukke til. Det har man også stadigvæk her. Jeg ved ikke, om I kan... Jo, det skal I... Der... I kan godt se, den er ikke helt. Og jeg har prøvet at trykke. Og der er ligesom ikke rigtig noget at gøre der. Det er en mindre detalje, men... Men alligevel lidt, lidt øvner der nu, når det nu skal være. Med hensyn til detaljerne, hvad der skulle sættes på. De her to herude i siden skulle sættes på. Er det ikke der, hvor de går ind og ud egentlig, tænker jeg, tror jeg. Så skulle den her sættes på. Der, hvor de kan sidde og skyde. De to andre, hvor de kan sidde og skyde. Der sidder en her på toppen, der kan dreje. Og der sidder en parabol. Og nedunder, der sidder også en kanon der. Og udover det, så sidder der fem landingsstel, der gør, at den kan stå. Står faktisk forholdsvis godt. Og de fem landingsstel, de kan så også trykkes ind. Og de kan hive sådan ud ganske let og elegant. Det er lidt nemmere med, der er de tre forreste her, de har de en samlet fod, og så er der her, hvor at man har sat dem sammen. De sidder på to dutter, de er lidt sværere at få fat i, kan I se. Så her, når man trykker på knappen, at der så kommer lys, og lyden kommer. Men hvor er knappen så? Kan I se den? Måske fordi den er sådan lige lidt mere fremtrædende end de andre. Den er lige der. Det der er ligesom han, knappen, man trykker på for at få den til at sige noget. Og når man så trykker på den for at få den til at sige noget, så ser det sådan her ud. Så hvad siger I så? Til betragtning af, at den har kostet 150 kroner. Eller var det endda 130 kroner. Og til betragtning af, hvor fedt den egentlig er lavet. Og at man, altså da jeg hørte, der var lyd med, så tænkte jeg, okay, så er det sådan et eller andet skraldlyd, men det er faktum, man. Den er altså ikke så meget fan af, den der. Men det faktum, at man har haft mulighed for at få de her lyde med, det synes jeg altså, det er ret blæret. Og at det så fungerer på sådan en god måde, så alt i alt, hvis man har nogle, hvis man selv er Star Wars glad, har nogle børn, der er Star Wars glade, eller et eller andet, så vil jeg helt klart anbefale den her lille model. Og hvis I gerne vil se mig bygge nogle flere ting, der kommer noget Lego på et eller andet tidspunkt. Jeg har jo ikke noget arbejde, så det bliver ikke sådan voldsomt meget Lego, men jeg har ønsket mig et Lego-sæt i fuldtidsgave, som jeg havde lige om lidt. Og det satte jeg på, jeg får, og det glæder jeg mig rigtig meget til at få lov til at bygge. Og så må vi ellers ligesom tage, at det kommer. Men hvis I gerne vil se mig for eksempel bygge et puslespil eller et eller andet, så skriv ned i kommentarfeltet. Ellers så er jeg i hvert fald tilbage med en ny IRL-video i næste uge, hvor jeg tænker, det kan være, at vi tager en snak om et eller andet, ligesom vi har gjort nogle af de andre gange. Ellers så kan det være, at jeg finder på noget. Med hensyn til I Have med Kim, så håber jeg på, at jeg gerne vil trække den til vi starter den første onsdag i marts. Men nu må vi se, om det kan lade sig gøre. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Jeg håber, at I vil se med i næste uge. Og husk, der er endnu et afsnit fra min Battlefield-serie. Det kommer på søndag, hvor vi skal endelig have fundet ud af, om Solvej hun formår at redde nordmændene og resten af verden for tyskerne, og at de overhovedet ikke var fat i det her tunge vand, men følg med på søndag for at få svaret på det. Hej hej.